Det var lidt tidligere, vi havde ham. Det var det. Se, nu skal vi snakke om bogen her, Kuppet, og nu læser jeg lige op her. Kuppet er beretningen om Danmarks historiens største røveri. Det er samtidig en rejse ind i den moderne kriminalitets skyggeverden. Derinde stilles nogle af Skandinaviens mest kyniske forbrydere spørgsmålet, hvorfor gjorde I det? Godmorgen og velkommen til. Line Holm Nielsen, det er dig, der har skrevet her om, om kuppet. Kan vi lige få spørgsmålet besvaret bag på bogen? Hvorfor gjorde I det? Jamen altså, jeg har jo talt med nogle af de dømte for det her røveri, der foregik i 2008, og hvor måske op over 20 mand slap afsted med 70 millioner kroner, som i øvrigt aldrig er sådan rigtig blevet fundet igen. Jeg har både talt med de dømte i det her røveri, og så har jeg talt med en del sådan, kan man sige, garvede toprøvere i Sverige, fordi Sverige har været meget plaget af det her problem op gennem 90'erne og 00'erne. Og jeg har virkelig forsøgt at sådan få en forklaring på, at der må være noget gået galt i jeres barndom. I må være faldet af potten på en eller anden måde. I har måske været udsat for nogle svigt osv. Og det frabeder de så nærmest den her medlidenhed eller de her sådan lidt socialrealistiske forklaringer. Fordi sandheden er, at der er tale om kriminelle, som både er på sin vis intelligente, som kan overskue en meget stor og detaljerig planlægning, og som simpelthen gør det, fordi de føler, at de har ret til det, fordi de føler, at de har brug for pengene, og fordi de vil leve det liv, som vi alle sammen gerne vil leve i nullerne, altså før finanskrisen, hvor alle havde ret til et fedt køkken og designermøbler og pH-lamper og store biler. Men man har lidt indtryk af med nogle af de her personer, at hvis de havde kastet sig over og blive iværksættere og sådan rent lovmæssigt lovlydige iværksættere, så kunne de have fået mange af dem en strålende erhvervskarriere. Ja, altså det er noget af det, jeg prøver at komme ind på i bogen, er faktisk, at de besidder nogle af de kvaliteter, som vi også satte højt i nullerne og stadigvæk gør. Altså sådan en innovativ idérigdom, igen kunne overskue en ret stor opgave, finde løsninger på komplekse problemer. Altså de skal jo omgå alle de sikkerhedsforanstaltninger, som politiet og sikkerhedsbranchen har sat op. Og faktisk er der mange af dem, der har almindelige jobs ved siden af. Altså der er sågar en mand, jeg har talt med, en røver, som var bestyrer af Stockholms største lejeland for børn. Altså sådan et med hoppebåge og familiefar med... Familiefar med to højt elskede børn. Han var så ikke med i det her kurs? Nej, han er nærmest sådan en slags ekspert, ja, på det her område. Og om natten, når han så synes nu manglede de penge, jamen, så var det så ud med altså skudsikker vest, AK-47 rifler og begå de her røverier, som de havde brugt måneder på at planlægge. Men det er klart, at de besidder nogle kvaliteter. Det er ikke bare, som en politimand siger, Brian eller Hassan nede fra Albertslundcenteret, der lige besluttede sig til, nu vil jeg gå ind og stjæle 70 millioner. Altså i det her tilfælde har det simpelthen krævet op til et halvt års planlægning. Udspionering, planlægning, finde ud af, hvordan omgår vi alarmen og sådan noget i forvejen, før vi så slår til. De er simpelthen fantastisk dygtige håndværkere. Et eller andet sted, ja. Og det er klart, at hvis man kunne have taget den virkekraft og den innovative sådan idérigdom og omsat til et mere lovlydigt værv, så ville de faktisk, tror jeg, være relativt succesfulde små virksomhedsejere eller håndværksmestre. Det er interessant, du tegner sådan et billede af samtiden. At du siger, jamen, de vil i virkeligheden bare have retten til et fedt køkken. Det er selvfølgelig sådan et vrangbillede også. Men prøv lige at fortælle noget mere om, hvordan de er et produkt af deres samtid. Jamen, det, jeg synes, der har været interessant, var egentlig ikke bare at sige, at de er nogle, kan man sige, udskud, eller at de er nogle undtagelser. Altså, jeg har forsøgt at finde ud af, altså, repræsenterer de et eller andet i vores tid? Repræsenterer de en ekstrem af noget, vi alle sammen besidder? Og det er jo sådan noget, sociologer har forsøgt at finde ud af lige tilbage fra, ja, sociologiens barndom. Og det interessante er egentlig, hvis man går tilbage til 70'erne og 80'erne, der var det Blekingegadebanden, der var den helt store røverbande i Danmark. Men de pakkede jo ligesom i tråd med tiden deres motiver ind i, at det var politisk. De ville hjælpe nogle bevægelser og nogle organisationer, som de syntes, det ligesom var synd for. I nullerne var det ligesom ikke politisk ideologi og sådan noget, der drev folk. Det var simpelthen bare mere vil have mere, materialistisk ville have. Det har jo også gennemsyret erhvervslivet og alle os andre i princippet. Og det kendetegner faktisk også det kriminelle miljø.
de har de samme mål, som vi andre har. Deres midler er bare nogle andre og uacceptable. Så ikke bare er det en knaldspændende historie, som næsten hører til i fiktionens verden, det er altså også et samtidsbillede og et billede af nogle dygtige håndværkere, som altså selvfølgelig viser røver. Tak skal du have. Tak skal du have.